mere salg, vi gerne høre noget om, og det skal I få lov til. Jeg har faktisk pakket det der begreb mere salg lidt væk, for jeg synes, jeg har talt rigtig meget om det. Men der er åbenbart en masse af jer, der gerne vil have lidt input på mere salg, og det skal I selvfølgelig få. Mere salg definerer jeg som at sælge mere til den samme kunde. Det vil sige, at du sælger et hovedprodukt til dem. Det kunne for eksempel være, nu ved jeg, at der er nogen af jer, der lytter med over fra Skanderborg, som sælger IP-telefoni og andre ting. Det kan være, at du sælger IP-telefoni til dem, men de har også brug for, lad os sige, internetforbindelser, data. Det er jo ikke sikkert, at det hænger sammen med IP-telefonien altid. Og de har også behov for mobilløsninger. Så mere salg, det er at sælge en yderligere vare eller ydelse til en kunde, som i forvejen handler hos dig. Jeg vil starte med at sige, at mere salg i min optik, det er ikke mere salg for min skyld. Det er heller ikke mere salg kun for din skyld. Det er mere salg for vores begge skyld. Det vil sige, at jeg definerer det gode mere salg som at sælge noget til kunden, som de får værdi af, og som du også som sælger tjener penge på. Så mere salg er ikke at narre folk, at snyde dem, at kigge ensidigt på, hvordan kan jeg tjene flere penge. Mere salg det er at berige kunden, inspirere dem, så de lægger flere penge i din butik. Hvis vi kigger på værdien af mere salg, det kan jeg bare ikke sige nok. Værdien af mere salg er skyhøj, forstået på den måde, at hvis du omsætter for, lad os sige, 1 million kroner i din virksomhed, så er der ret stor sandsynlighed for, at når du har trukket din løn ud og betalt dine kontoromkostninger og dine salgsomkostninger og din bil og alt det her, at der ikke er særlig meget tilbage. Der er måske, jeg griner, fordi der kommer hjerter og thumbs up og alt muligt, springer lige hovedet på mig, tak skal I have. Der er måske 50.000 tilbage, 100.000 tilbage, for nogle er der minus 200.000 tilbage. Så forskellen på omsætning og udgift, omkostning, er nogle gange så små, at det der er tilbage er ufatteligt lidt. Du ved, hvis du arbejder i en stor koncern, så kan I omsætte for 100 millioner kroner. Det kan være, at I tjener 700.000. Det kan også være, at I tjener minus 500.000, der tjener ikke, så taber I. Så marginerne er meget, meget, meget små. Der, hvor jeg ser mere salget, er enormt interessant. Det er der, hvor vi siger, vi skal ikke øge vores omsætning med 20%, 40% og alle mulige fuldstændig vanvittige tal. Vi skal dybest set inspirere vores kunder i hele købsprocessen. For de starter med at snakke med os, kigge på vores hjemmeside, til vi har haft 22 møder med dem. Vi skal inspirere dem til, i stedet for at bruge 100 kroner, så brug 102 kroner og 50 øre, hvis de 2 kroner og 50 øre giver kunden en yderligere fordel, altså de får et godt udbytte, og hvis vi også tjener penge på de 2,5 kroner. 2,5 kroner, 2,5% eller 5% eller 3% lyder jo af ufattelig lidt, og jeg møder tit mennesker, der siger til mig, ja, det er jo ikke betalt, så det er 2 kroner lige meget. Nej, det er ikke lige meget. Jeg har en kunde over på Fyn. De omsætter for, jeg tror det er om 100 millioner, så vil jeg lige huske tallet. Hvis de bare kan lave et par millioner mere, altså 2-3 millioner mere, og det kan de ved at stille de rigtige spørgsmål, så vil deres bundlinje vokse voldsomt, fordi de har meget, meget høje produktionsomkostninger. Og sandsynligheden for, at du også har høje produktionsomkostninger, den er ret stor. Så selv en lille bitte vækst i mere salget kan give en kæmpe vækst på bundlinjen. Jeg møder virksomheder, som fordobler deres bundlinje, når de sælger for 3% mere. Fordobler. Det er altså de penge, de kan tage og putte i banken, som de fordobler. Alt det, de har kæmpet for. Det er der en lille smule, der er tilbage. Hupti, bliver den dobbelt så stor. Fordi alle medarbejdere, når det er relevant, spørger alle kunder, når det er relevant, om en enkelt ting, som kunden en gang imellem siger, gud, ja, ja tak til. Hvordan gør man så? Nu har vi jo ikke flere timer her. Du skal jo snart spise frokost og sådan noget. Jeg har et møde om 8 minutter. Men det vi jo skal gøre dybest set er, hvis vi kigger på dialogen med kunden, på telefonen, på mail eller face to face, som vi to sidder her lige over for hinanden, så er det ofte et spørgsmål om at kigge på, hvad er det kunden er i gang med at købe. Jamen, den her kunde, han er i gang med at købe, det var lige en rekvisit, jeg har her, et par solbriller. De koster, lad os sige, 1000 kroner. Det gør solbriller nemt. De solbriller til 1000 kroner, dem tjener du sikkert 200 kroner, 300, 400 kroner på. Det, der er interessant, det er at kigge på kunden, og så i løbet af salgsprocessen, så begynde at præparere ham, at prime ham, som det hedder meget fint, på, at de der solbriller, de skal beskyttes, de skal renses, og de skal pusses. Det har vi 3 produkter, der kan. Vi har et etui, det følger måske med, men det kan være, at man kan få et bedre etui, der koster penge. Der skal noget rensevæske til, og der skal noget en pusseklud til. Nu ved jeg godt, at vi siger, at mange af de ting, de følger automatisk med, når man køber på solbriller. Jo jo, men tænk på, hvor mange ting, der ikke følger med, når du køber en ydelse et eller andet sted. Så tankegang er bare at sige, at du har et hovedprodukt. Ude omkring det her hovedprodukt har du nogle periferiprodukter, som kunden, og det er meget vigtigt, som kunden ikke nødvendigvis ved, han har brug for.
Og hvis han, og når han finder ud af, at han har brug for dem, kan det være, at han ikke står i din butik eller i dialog med din virksomhed, så køber han det på nettet eller et eller andet sted, eller han står nede i Kvickly. Så mister du omsætningen, men det er ikke det værste. Du mister også muligheden for at give dine kunder noget rigtig god rådgivning. Så hele tankegangen, når du mere sælger, er, kun køber et hovedprodukt, hvad matcher, og så skal vi finde en måde at vise kunden det på, at gøre det interessant for ham på. Og det gør man nogle gange, det kan gøre det enormt kompliceret. Jeg har to steps. Det ene step er, at jeg siger til de medarbejdere, jeg træner, i første omgang, når I mere sælger, og det gælder også herovre på Fyn, så skal I dybest set bare spørge, kunne du tænke dig noget at gøre dine briller rene med? Jeg har sådan en lille kit her til 95 kroner, så kan du holde dem rene. Det er meget, meget, meget banalt forstået på den måde. Du spørger bare, og kunden kan sige ja eller nej. Vil det generere salg? Ja, det vil det. Det vil generere en vis mængde mere salg, alene fordi du spørger kunden, og fordi kunden i mange tilfælde tænker, gud ja, det er jo brug for 90 kroner i forhold til 1000 kroner. Det er lige meget. Det tager vi. Vil det generere maksimalt salg? Nej, det vil det ikke. Fordi der skal du være mere forklarende og mere værdikommunikerende. Eksempelvis. Du holder altså en situation her. Nej, det gør jeg ikke. Jeg springer over og tager snak om det her med telefoni og sådan noget. Det er mere relevant. Kunden er ved at købe en IP-telefoniløsning, den koster 120 kroner per mand per måned eller et eller andet. Så siger man til kunden, når I ikke sidder med jeres faste telefoner på kontoret, så bruger I vel mobiltelefoner? Ja, det gør vi. Hvad gør I der? Hvem bruger I der? Jamen, der bruger vi TDC eller 3 eller Telia eller et eller andet. Og så siger man til kunden, vi leverer også mobiltelefoniløsninger. Har du overvejet, om der kunne være en fordel i at eventuelt bruge vores mobiltelefonløsning, nu hvor du har vores fastnet, vores IP-løsning? Og så sidder kunden måske og tænker, det har jeg ikke overvejet, fordi jeg vidste ikke, I havde det. Okay, det var interessant. Eller, nej, det har jeg ikke overvejet, fordi jeg ved godt, I har det, men jeg kan ikke lige se fidusen, fordi det har jeg egentlig meget godt. Og så er det, du skal have en killersætning. Den der sådan, dang, slår kunden ud af kurs på en positiv måde og siger, jamen det er ikke sikkert, at I skal skifte, men vi oplever bare mange af vores andre kunder, de godt kan lide at bruge vores mobiltelefoniløsning, for det giver nogle fordele. Det er integreret 100% i den løsning, I har i forvejen, så I kan måske spare noget tid og nogle penge, og I kan få en bedre kommunikationsplatform ved at gøre det på den måde. Men det kan vi jo lige se på. Det vil sige, lige når du har gjort nu, du har ikke sagt til kunden, du skal købe. Du har ikke ignoreret kunden og sagt, det må jeg sgu selv spørge om. Du har givet ham muligheden for at opnå noget værdi eller nogle fordele, hvis han gør det, som du... hvad står der her? Jannik Borgmann, din... knude. Jannik Borgmann, han er meget useriøs i dag. Jeg er lige nærheden af dig. Jeg er snart i værløs. Jeg tror, jeg kommer ud og tæver dig. Hvor kom jeg fra? Det var det der med løsningerne. Du har ikke sagt, at det her er verdens bedste løsning. Du har bare sagt, her er der en mulighed. Det kan være, det giver nogle fordele. Det skulle vi overveje. Fordi rigtig meget godt, og det jeg kalder intelligent mere salg, det kommer jo af, at du nævner noget for kunden, som kunden overvejer. Og så begynder han at se, at der måske kan være en fordel, og så på et eller andet tidspunkt, så spørger han, du sagde det med mobiltelefonløsning, hvad kan I gøre, hvad koster det? Så begynder du at købe signaler. Så mere salg er ikke at prakke folk noget på, det er at vise dem, her er det hovedproduktet, her er der nogle ting, du måske kan gøre. Det gør andre også, den sammenligning virker altid på os mennesker, især hvis den er rigtig. De kunder, der køber det her, køber som regel også det her. Og hvis du kan få kunden til at se, at der kan være fordel i det, så er det ikke et mere salg, så er det mere køb, men det er dig, der genererer det. Og tænk på, hver gang du omsætter for 100 kroner, og du måske kun tjener 1, 2, 3 kroner. Hvis du nu omsat for 102 kroner, kunne det være, at du tjente 4, 5, 6 kroner. Så vil din bundlinje blive markant forøget. Det var sådan set ordene for i dag. Mere salg er ikke nødvendigvis voldsomt kompliceret. Det starter med, et, at vi spørger alle dem, der skal spørges. Det er der rigtig mange, der ikke gør. Når vi spørger alle dem, der skal spørges, så kan vi begynde at kigge på, kan jeg stille spørgsmålene på en bedre måde? Kan jeg simpelthen formulere mig lidt mere værdiskabende, så der er flere kunder, der overvejer at købe det her? Men hvis I er i tvivl om, hvor I skal starte, så start med at spørge. Spørg bare helt banalt. Hvad gør I på mobiltelefonen i siden? Skal jeg sende dig et forslag mere på det? For det vil få nogle enkelte kunder til at skifte. Og det vil betyde, at din omsætning faktisk stiger. Og din bundlinje, selvom omsætningen stiger meget lidt, vokser kraftigt. Det var dagens ord. Hvis du vil vide mere om mere salg, så gå ind på min hjemmeside på birdie.dk, birdie.dk/blog. Der er masser af blogindlæg og podcaster og alt muligt om mere salg, mere salg, mere salg. Så der er masser af inspiration at hente. Så det var ordene. Rigtig god fredag eftermiddag. Husk at holde weekend. Det gør jeg nemlig snart, når jeg om 3 minutter påbegynder at afslutte mit sidste møde. Tak fordi du kiggede med. Hej.